Hvad så de er? En præstation. Og det er en lille smule imponerende. Det er hvad det er. Nej. Jeg siger bare til at Vibe. Jeg har selv arbejdet som pædagog med hjælper i mange år. Og jeg ved ikke, hvordan jeg vil gribe den sag an. Kan vi enige om, det kræver da en vis form for autoritet som pædagog at gå ind i en børnehave og sige, hej røde stue, nu skal jeg høre. Jeg har fået en lidt mærkelig idé. Lad os gøre det her. Tro mig, hun siger nej til at drikke på en mandag. Svarer ikke på mine beskeder på en tirsdag. Hun vil se Paradise Hotel på en onsdag. Gider heller ikke at drikke shots på en torsdag. Jeg tror, jeg får penge for det her. Jeg har personligt købt billet for at få lov at introducere det her bane. Nu skal vi her. Roskilde Festival har Rolling Stones. Ved I, hvad de er? Så lad mig bare gå hårdt, imens du så skændes tilbage. Du misforstår hinanden perfekt, der er simpelthen så pæn. Stigmatiseret og pært. Jeg ligger ikke her. Så er vi halv. Vi blodsbrød. Kubikalsk kurs. Du skal skrive til mig, så skal vi gøre det, når jeg går. Tror at det er løgn, for du fucker med mig. Ja, du fucker med mig. Det siger du fucker med mig. Fucker med mig, ja, du fucker med mig. Så største fælde, jeg har min luksus, ja. Langt over center, Jonas for Falke, der er aldrig Christoffer Lambert. Luksus for evigt, luksus for altid. Jeg flipper skyggen på min anden søn, så skal jeg sidde og støtter min hat, ja. Præcis som en
Yes,